København er hovedstad. Folk siger, vi bruger bold som lok af mad. Vi har set ud af øjenkrogen. Det har de læst i dagbogen. Det kører på skinner, det er ikke noget filmer. Vi kører i den lange bane, og vi har gjort det til en vane. I kalder det lort og øen, men I må stille jer om bag kø. Jeg er fra Amager, du er fra Amerika. Du kører NASCAR, jeg kører go-kart. Du ved godt, at NASCAR ikke er godt. Det eneste du får er nogle lår. København er vågen hele natten. Ravnen holder øjet meget nøje. Amager er en vigtig brik i Danmarks husespil. Uden det vil være helt bag til. Jeg bor i Danmarks hjerte, folk er ikke enige, det er jo helt forkert. Jeg bor i København, verdens bedste by, flyver ud af skalaen ligesom et fly. Lorteøen, det er det du kalder det her, men solen skinner. Kun lige der er det her, er ligesom himlen, alle andre steder er vejen ned til djævlen. Men det er stedet, hvis du vil være en del af bybilledet. Spis aprikoser, selvom livet ikke altid er en dans på roser. Og stop alt den mobben, for vi er bare toppen af poppen. Mit hjerte har aldrig været sten, fordi her på Amager har der aldrig været ét problem. Amager er noget af det, jeg elsker, fordi jeg oprindeligt er jo en rigtig dansker. Jeg kommer fra Amager, så kom med dine klæder. Hvis du har et problem, så sæt et alarmsystem. Amager er et sted for dem, der er lidt bred. Kom lige lidt hertil, så du kan spille et spil. Hold kortene tæt på kroppen, hvis du gerne vil nå toppen. Amager vinder altid, og vi viser med tillid. Jeg føler mig lidt tung i min pengepunkt. Jeg svæver på en sky og holder party. Jeg kører på Christianshavn, det er min hjemstavn. Jeg laver et tailwhip og så et sideflip. En 180 over den coping. Det hele skete i flowing. Solen gik ned bag en sky hen over min hjemby. Du er så mærkelig, Frank. Oh my god.